Måske det er helt sikkert også andre fordele. Nemlig det, at dem, der var præster, de blev kongens tjenere. De blev en slags kongelige embedsmænd. Ja. Og der brugte kongemagten, statsmagten, dem til mange formål, som vi ikke opfatter som religiøse i dag. Undervisning i skrive og læse og skrive. De nordiske lande er nogle af de tidligste, som får alfabetiseret befolkningen. Hvis det ellers er rigtigt, at vi har det, så tror jeg, at der er flere ting, der spiller ind. For det første, at Danmark har i lang tid mest haft mindretalsregeringer. Så længe vi har mindretalsregeringer, så er de under skarp kritik af oppositionen. Det danske system, efter min mening, er meget sårbart, hvis vi får en flertalsregering. Det er på grund af, i virkeligheden er vores parlament, vores folketings redskaber ret svage. Det gør ikke så meget, så længe det er en mindretalsregering. Men hvis man får en flertalsregering, så er oppositionen ret magtesløs. Og fra 2001 til 2011, så havde vi ganske vist en mindretalsregering, men den havde et stabilt flertal, fordi de to regeringspartier, Venstre og Konservative, blev næsten altid støttet af Dansk Folkeparti, og så var der flertal. Og så kunne de sådan set være ligeglade med, hvor meget oppositionen råbte op.